Jeg vil gerne fortælle om termisk energi. Termisk energi, eller den indre energi, af en stofmængde, er den samlede kinetiske energi og den samlede potentielle energi af stofmængdens molekyler eller atomer. Hvis vi for eksempel ser på vand, hvis det skal gå fra fast form som er is til flydende form, så skal der tilføres energi, og dermed så vil den termiske energi stige. Hvis nu vi ser på ordene varme og arbejde, så kan man godt narres til at tro, at et system kan indeholde varme eller arbejde. Det kan det ikke. Et system kan tilføres varme eller afgive varme. Og ligeledes så kan et system udføre arbejde på omgivelserne, eller også så kan omgivelserne udføre arbejde på systemet. Varmen, som altså kan enten tilføres eller afgives, kan opdeles i varmeledning og varmestråling. Og her kommer nogle eksempler. Et eksempel på varmeledning er, hvis man har sådan en kedel, der står på en kogeplade. Der vil man se, at, eller man vil ikke se det, men man vil vide, at de her metalatomer, som kogepladen består af, de her metalatomer, de sidder i et metalgitter, og hvert atom, det svinger sig om den her ligevægtsstilling, det har i det her metalgitter. Og de her atomer, der så er i kogepladen, de vil have en større kinetisk energi i svingningerne, end atomerne i kedlerne har, eller i kedlen har. Og derfor vil der ske sammenstød mellem de her atomer. Og når disse her sammenstød de så sker, så fordi at atomerne i kogepladen har en større kinetisk energi end atomerne i kedlen, så vil de atomer, der har den største kinetiske energi, som altså er i kogepladen, overføre energi til kedlens atomer. Og dermed så vil den termiske energi i kedlen stige, og dermed vil temperaturen også stige. Hvis nu vi har et andet eksempel, som er et eksempel på varmestråling, så vil man se, at her har vi et bål og nogle mennesker, der sidder rundt omkring, og der vil overføres energi fra bålet til personen ved hjælp af varmestråling, som her i det her tilfælde er sådan noget elektromagnetisk stråling. Og den her stråling, som bålet udsender, indeholder energi, og noget af den her stråling optages af personerne, og derefter så vil personernes termiske energi så stige. Og desuden så kan jeg komme ind på, at alle genstande faktisk udsender energi som varmestråler, og jo større temperatur en genstand har, jo mere energi, eller sådan jo mere varmestråling udsender den her genstand per tid. Hvis vi så ser lidt på det her arbejde, som et system kan udføre, så kan vi for eksempel se på en person, som står og gnider sine hænder mod hinanden. Her vil man kunne se, at eller hvis man gør det, så vil man kunne mærke, at ens hænder bliver varmere. Og det er fordi, at gnidningskraften fra når man gnider hænderne mod hinanden, den udfører arbejde, og dermed så vil den termiske energi stige, og dermed så vil varmen også stige. Hvis vi ser på det sidste eksempel, jeg har, så kan man se, at det er en hammer, der slår på et søm, og derved så udfører hammeren energi på sømmet, og derfor så vil sømmens termisk energi også stige, og derfor så hvis man slår med en hammer på et søm, så vil sømmet også blive varmt. Hvis vi så ser på varmelærens første hovedsætning, så kan vi se, at vi har et system, som der gennemgår en proces, hvor der udføres arbejdet A, som er det her, og tilføres varmen Q, som er det her. Og det vil så sige, at hvis vi skal gå ud fra, at den termiske energi, det er den samlede potentielle energi og den samlede kinetiske energi, så vil den termiske energi være det arbejde, der er udført, og den varme, der er tilført, og altså så vil den termiske energi være A plus Q, eller også den energi, altså slutenergien, som systemet ender ud med, minus den energi, der var før processen kørte. Og det giver simpelthen det samme. Og det er varmelærens første hovedsætning. Hvis A herover den er over 0, så er det fordi, at omgivelserne udfører arbejde på systemet, og hvis A den er under 0, så er det fordi, at systemet udfører arbejde på omgivelserne. Og lige den med Q herover,
Hvis Q den er større end 0, så er det fordi der tilføres varme, og hvis Q er mindre end 0, så er det fordi systemet afgiver varme til omgivelserne. Ja, og så vil jeg gå videre til varmelærens anden hovedsætning, som er, at hvis man har et isoleret system, som ikke er påvirket af omgivelserne, så vil man have, at både A og Q er 0, og dermed så er den termiske energi bevaret, den ændrer sig altså ikke. Og her har jeg et lille eksempel, hvis man har de her klodser, man har en kold og en varm metalklods, de vil simpelthen, hvis man har et isoleret system, hvor det simpelthen ikke afgiver noget som helst energi, hverken til omgivelserne eller omgivelserne påvirker systemet, så vil man få, at de to klodsers samlede energi vil blive middeltemperaturen af den varme og den kolde klods, simpelthen fordi at de udligner hinanden, de her temperaturer. Så kan vi se på sådan noget som varmekapacitet. Og varmekapacitet, det kommer af, at man har den her Q, som er varme, tilført varme, eller hvad det hedder. Og så har vi C, som er varmekapacitet, og for at finde, eller formlen for varmekapacitet hedder Q lige med C, gange den anden temperatur, der er målt, minus den første temperatur, der er målt. Og eftersom vi gerne vil finde varmekapaciteten, så kan det godt, så vil det være bedst at omskrive den, så vi får, at C er lige med Q, altså den tilførte varme, divideret med den anden målte temperatur, minus den første målte temperatur. Og hvis man nu for eksempel har en genstand, der består af et rent stof, så vil man også kunne bruge det, at C, altså varmekapaciteten, er massen gange den specifikke varmekapacitet, fordi alle rene stoffer har en specifik varmekapacitet. Altså den tilførte varmemængde per grads opvarmning per masse. Og dermed så kan man jo også sige, at for eksempel en jerngryde, den er god til at opvarme mad i det, at den leder varmen godt, og jo tungere jo er, jo større er varmekapaciteten. Og det er det simpelthen fordi, at jern det har en meget lav specifik varmekapacitet, hvilket gør, at det leder godt. For eksempel så har H2O en høj specifik varmekapacitet, og derfor isolerer det godt. Hvorimod at for eksempel luft, det har en noget mindre specifik varmekapacitet end vand, og dermed så vil et land med fastlandsklima have en meget mere svingende temperatur end et land som Danmark, hvor der er vand hele vejen rundt om. Det sidste jeg vil fortælle om, det er smeltevarme og fordampningsvarme. Og smeltevarme, det finder man ved, at man har Q, som er den tilførte varme, og så det er lige med den tilførte varme er lige med massen af den genstand man tilføjer varme til, den stofmængde man tilføjer varme til, gange med LS. Og LS, det er stoffets specifikke smeltevarme. Og LS er SI-enheden for LS er joules divideret med kilo, eller joules per kilo. Og for at finde fordampningsvarme, der har vi også den tilførte varme, som er lige med massen ganget med LF, og LF det er stoffets specifikke fordampningsvarme. Det var simpelthen alt det, jeg havde.